Adobe Avanceret, det går ud på, at du som elev skal flytte dig helt vildt på ganske kort tid. Men også have forståelse for, hvordan virkeligheden er ude på den anden side, og hvordan du bedst kommer over muren. Samtidig med, at vi også forfiner dit personlige udtryk. Undervisning er meget hands-on. Vi kommer til at gennemgå en række værktøjer, stilarter og en masse tekniske ting over tavlen, men det er meget hands-on. Det vil sige, at jeg kommer rundt til hver kursist og hjælper dem ligesom, hvor de er. Efter ens kursus vil du have en helt anden tilgang til at komme ud i branchen og arbejde sammen med andre mennesker. Både på det tekniske, men også på det kreative. Man kan sige, at din verden for, hvad der kan lade sig gøre, den vil være endnu større, end da du startede. Men samtidig vil du også have et sprog, der gør, at du kan snakke sammen med, om det er i tv-branchen, eller reklamebranchen, eller fiktion, sådan så man snakker det samme sprog. Og på den måde, så vil vejen derhen til, hvor at jeres drømme måtte være skridtet nemmere, end da I startede.